mediebranchen i dag er ekstremt stivnet i sin evne til at forny sig selv. Og jeg synes, det der kommer, den her startup weekend, altså den demonstrerer simpelthen en kæmpe spireevne nedefra i græsrødderne. Og det er det, som mediebranchen har brug for i dag. Vi har brug for, at der kommer noget iværksættertrang nedefra, som vil noget på den her front. Og det synes jeg, at det var enormt spændende, da jeg blev tilbudt at komme med og være mentor. Nu skal du være mentor, det vil sige en, der hjælper grupperne lidt på vej. Hvad er din baggrund for at indtage den position? Jeg har arbejdet med digital medieudvikling hele min karriere i forskellige store mediehuse i Danmark. Så jeg er vant til at ligesom se på oprettelsen af et nyt subområde inden for medieverdenen i en helhed og ved, hvad skal man bruge økonomisk, hvad skal man bruge af menneskelige ressourcer, hvad skal man bruge af tekniske ressourcer, og hvordan får man lavet en business case ud af det hele. Det har jeg gjort mange gange. Så jeg tror, at jeg kan komme ind og hjælpe de forskellige projekter med sådan en lidt helhedsorienteret tankegang omkring, hvad de har brug for at komme videre med deres gode idéer. Godt. Glæder du dig? Er du sindssyg? Jeg glæder mig vildt meget. Jeg synes, det er et helt fantastisk initiativ, det her. Og jeg håber virkelig inderligt, at det bliver startskuddet for en digital medie-iværksætterkultur i Danmark, som vi lidt har manglet.